Hej, jeg hedder Susan, og jeg er underviser her på Ryslinge Højskole og uddannet skuespiller. Og hvis nu du går og tænker, jeg kunne egentlig også godt tænke mig at prøve af, om det kunne lade sig gøre at blive skuespiller og arbejde med teater, og har fundet modet frem til at gå op på scenekunstskolerne, så har jeg tre gode råd til dig. Og det første råd, det handler om det der med at finde en tekst. En, der relaterer til noget inde i dig, siger der noget, tænder en gnist. Og der er der altså at sætte sig på biblioteket, og de er enormt søde til at hjælpe. De ved også en masse om forskellige dramatikere og forfattere, der kunne være interessante for dig. Og brug dit netværk. Få fat i nogen, der også er til optagelsesprøve, eller kender nogen, der har været afsted, og hvis tekster, du kan få lov at låne. Eller tag på højskole. Når jeg arbejder med eleverne her om efteråret, så er det også bibliotekstid for dem, der skal til optagelsesprøve. Og det handler om at sætte sig ned og få læst en masse manuskripter. Enten elektronisk, eller som du kan se her med bøger og en masse manuskripter. Og det kræver tid at sidde ned og læse, og så kræver det disciplin. Det er sgu da for vildt at bo så tæt på en kirke. Ja, det synes farmor Ilse også. Og som du kan se, så kan det faktisk både være ret hyggeligt og ret sjovt. Og ikke mindst, så er det ret vigtigt. Det andet gode råd, det handler om det her med, at du skal lære din tekst rigtig, rigtig grundigt. Og så skal du prøve den af i forskellige omstændigheder. Ydre omstændigheder for eksempel. Du ligger i en seng. Du ligger sammen med din kæreste. I det helt fortroligt øjeblik. Og så visker du. Jeg holder op med at skrive digte. Ja. Så prøver vi en omstændighed, der er der står Christian og filmer. Og han er din bedste. Han er din allerbedste ven. Jeg har holdt op med at skrive digte. Lige præcis. Tredje omstændighed. Du taler til universet, til Gud og Buddha og hvem nåt. Det, der er større end os selv. Det store rum. Jeg har holdt op med at skrive digte. Lige præcis. Der er ufattelig mange muligheder for at prøve alle mulige omstændigheder af, både indendørs og udendørs. Så god arbejdslyst med det. Mit tredje gode råd handler om det her med at finde en instruktør. Find nogen, der kan se det udefra. Og det kan være nogle kammerater. Prøv dem alle sammen af. De siger noget forskelligt. Mange gode råd. Brug dem alle sammen, hvis de kan mærkes for dig. Eller snak med din mor, din onkel. Eller ring til en skuespiller. Men lad os lige prøve med en rigtig god kammerat. Ja, det er meget fint, Susan. Men hvis du lige prøver at tage den, hvor du sidder ned, og så ser vi, hvad der sker. Okay, ja. Det prøver jeg. Så. Jamen, det var de tre gode råd til dig her fra Ryslinge Højskole. Og herfra, så handler det jo virkelig om at komme ud og få nogle kilometer i dine ben. Ud og lave noget teater med dine kammerater og ude på gader og stræder. Du skal have en masse aha og fornemmelser med dig på din rejse. Og ellers så er der bare tilbage nu at sige god arbejdslyst. Vi ses.